Ved I, hvad der sker, hvis en vingummibamse ligger ned i vand? Den bliver større. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring. Jeg er lige gået udenfor her, fordi der har noget børn. Så nu begynder de på opvarmning herude, så vi ikke slår det med. Som også slår det så. Ja, vi har fået ryddet op udenfor, både foran og bag. Hej! Der var så skidt. Børnene har virkelig leget med kantperler, og også stringshot, og bordbomber, og hundepropper og sådan nogle skyder, jeg ved ikke, hvad det hedder. Det var de der skyder med de hvide i. Så der var bare skidt over det hele på jorden. Jeg har fået taget det værste. Man er bare indenfor. Jeg fik heldigvis opvaskeren af vasket, den skal tømmes. Så jeg skal bare støvsuge og fjerne alt pynten. Men nu er vi gået ud for at gå en tur med Coco og få lidt frisk luft. Hej! Og I blev glade for at køre på løbehjul. Prøv at se, jeg får... Ja, den er flot. Okay. Vi sidder og hygger mig. Jeg har fået gjort rent. Jeg har fået støvsuget. Anden vasketøj sat over. Hale og så i lave perler. Og jeg har lige lavet et slikfad. Og jeg vil sidde og arbejde på min computer imens. Og vi ser lille Per, fordi hvem er det, du gerne vil have set i 100 år? Lille Per. Til julebald i Nisseland, ikke? Ja, så den ser vi nu. Pia, prøv lige at sætte pause på jeres iPad, så prøv lige at komme her. Jeg vil lige vise jer noget, I skal prøve. Jeg har her et glas vand. Og så har jeg to vingummibamser. Ved I, hvad der sker, hvis en vingummibamse ligger nede i vand? Den bliver større. Hvad siger du? Det vil jeg ikke. Har du et bud på, hvad der sker? Det er blød. Inder mere blød. Altså, jeg tænker, at det, jeg har set i mit børnehave, at den bliver større. Skal vi prøve at se, hvad der sker, så gemme den til i morgen, så lægge en begge to ned. Tænk, vi ses i morgen, min kompamser. Farvel. Vi ses i morgen. Måske kan jeg stille det lige her. Ja, prøv at stille det, han stiller roligt. Så kan det få lov til at stå her til i morgen. Må vi se, hvad der sker. Hvad ser I på iPads'ene? Ninjago. Hvad siger du? Jeg ser det her i Jonas med bælkedyr. Okay. I huske, at vi puttede vingummi ned? Nej. Kan du ikke huske det? Jeg tror, vi gjorde det den 1. januar. Og i dag er det den 5. Så den har ligget dernede 5 dage. Eller 4 dage. Så, nu tænker jeg. Nu har jeg en skål. Gud. Og en se. Er I klar? Så prøv. Nå, prøv at tage den ene op. Prøv at tage dem op. De er bløde. Prøv at tage dem op. Vil du tage og røre ved en fisk? Prøv at vise dem. Hvad siger du? Det er mine der. Den er godt nok blevet stor. Og bedre. Og blevet. Prøv at duft. Dufter det stadig ligesom vinker mere? Mm. Mm. Duft. Jeg må ikke tør I smage den? Den er jo også blevet fyldt med vand. Hvor så I sjov ud. Du får ikke smage den igen? Nej. Men er det ikke? Læg den her. Prøv at vise den, Haley.
Det er lidt sjovt, hvor stor den er blevet, er det ikke det? Ja. Prøv at gøre det ovenover, og så prøv at mase den. Ej, jeg må. Du må også gerne gøre det. Du kan tage din op. Der er en lille bolle. Lad den lige der. Lad den lige der. Jeg vil have en anden. Ej, jeg ikke, rust, ikke rust med hænderne. Jeg vil have en lille bolle. Der er rigtigt. Det har jeg ikke lige her. Vil du prøve at mase den? Må jeg prøve noget? Jeg kan se, om jeg kan få den igennem her. Vøp. Lige mase det igennem her, når du er blevet helt smattet ud. Nu er det hele væk. Så hvor meget, hvad tænker I, var den vokset meget, tror I? Ja. Hvorfor tror I, den er vokset? Jeg er blevet. Hvad tror du? Jamen, den er i dag, jeg går, når de gør mig i min bad. Når folk har jeg går, at de vandet hurra en har. Det er nemlig rigtigt. Hvad tror altså, du? Jeg tror, at når man putter det, altså vingummier ned i vand, så tror jeg, at når man putter ned i vand, så tror jeg, at på en måde smelter den lidt og bliver blød. Men også, for, jeg kan sætte den der. Jamen prøv at lade være med at pille dig med at sige, og så har jeg ikke lige vasket hænder. Jeg kan fortælle dig, vandet suger ind i vingummien, så den bliver større. Ja, og så bliver den helt fyldt med vand, og det er derfor, den ikke smager godt, ikke? Ja, det var sejt. Jeg tror ikke. Vi har ved at lave flæskestegen fra i går, som vi ikke fik spist. For ingen af os var sulte nok efter forår. Så nu får flæskesteg i dag. Og ja, jeg har fået lagt sengetøj på, og jeg har fået vasket tøj, og man har bare lagt to personer sammen. Og jeg har fået vasket candyflossmaskinen, og resten er derhen, og nu er jeg faktisk ved at bestille ind på nettet. Noget sukker til candyfloss, måske vi skal prøve noget andet sukker. Det glæder mig til, når vi får bestilt det hjem, at se, hvordan det fungerer. Det ved vi jo ikke. Så er kødderen gået i gang. Og prøv lige at se her. Jeg kunne ikke skære det ud. Det er smuldret fuldstændig. Jeg er så dårlig til at skære det ud. Den er lidt mindre, jeg er, end koppen. Det kan jeg godt se. Skidt pyt. Men du kan godt spise din mad stadigvæk, ikke? Drik den. Så, men det er dejligt varmt. Den knaser, hva'? Josefine, både brød og kød. Jeg kan ikke skære det ud pænt. Jeg skærer det sådan skævt, og jeg skærer det godt i stykker. Og det er simpelthen, jeg ved ikke. Jeg kan ikke noget af det. Jeg kan ikke noget af det. Så kom Mette Frederiksen til de meget interesserede publikum her. Hvad siger du, Coco? Er det okay? Zoe? Efter de mange ugers regeringsforhandlinger tog jeg en kort pause. Hun spiller! Til refleksion og for at synge. Hej Mette! Det er søndag i advent. Så er jeg to piger, der skal i bad, så de kommer sent til tiden. Godt nytår, Mette Frederiksen. Tak fordi I så med på vores vlog. Giv os lige en ordentlig like. Abonner os lige på kanalen. Og så ses næste gang. Hej hej. Peace out.